Jeg skal snakke lidt om investering og hvordan man laver en investeringskalkyle med udgangspunkt i virksomheden Grib A/S, som producerer greb til skabslåger. Grebene sælges blandt andet til køkkenproducenter i hele verden. Virksomheden er de seneste år blevet presset på salgspriserne, da kinesiske producenter sælger greb til meget billigere priser. Greb A/S er derfor i gang med at automatisere produktionen, så produktionsomkostningerne kan nedbringes. Produktionschefen har indhentet et tilbud på et fuldautomatisk produktionsanlæg fra et tysk producent. Anskaffelsesprisen på anlægget er 2.300.000 kroner. Hertil kommer installationsomkostninger på 150.000 kroner. Levetiden på anlægget er 8 år, hvorefter det forventes at have en skrapværdi på 350.000 kroner. Produktionschefen forventer, at anlægget kan give en årlig besparelse i lønomkostninger på 600.000 kroner. Omkostningerne til vedligeholdelse af anlægget forventes at være 35.000 kroner per år. Virksomheden benytter en kalkulationsrente på 11% om året. Og som I ser på skærmen, så har jeg opstillet en skabelon, hvor man kan se en investeringskalkyle. Men først så vil jeg lige fortælle, at investeringsårsagen for Grib A/S er en rationaliseringsinvestering, i og med at de ønsker at mindske deres omkostninger til produktionen. Men jeg vil så gå i gang med at kigge på investering. Og her er det vigtigt, at man hele tiden bruger formler. Så jeg sætter minus på her, og minus på installationsomkostningerne. Det er den omkostning, vi laver i år 0, og det er vigtigt, at det bliver lavet i år 0, ellers er det ikke rigtigt i sidste ende. Så går vi ned i år 8. Man skal lige huske, at der skal sættes 8 år, og så selvfølgelig et 0 på den øverste, fordi det er levetiden på maskinen, eller anlægget. Så kan vi se skrapværdien, som er den værdi, der er anlægget er værd, når det bliver solgt. Det er 350.000 kroner. Det tager vi så og sætter herned. Og så laver vi lige en sum. Sådan der. Og trykker enter. Så kan vi se, at investeringen i alt har kostet virksomheden 2.100.000 kroner. Så kigger vi på den årlige indtjening. Her kigger vi på den årlige besparelse i lønomkostninger. Den var der. Minus omkostningerne, som er ved året. Og det er de årlige vedligeholdelsesomkostninger. Og dem skal vi lige huske at fastlåse, fordi ellers så kommer det til at være nogle forkerte tal, når vi trækker den nedad. Så gør vi enter. Her så går vi ned i hjørnet her og kører ned. Upsa. Og her gør vi så igen, trykker sum for at få den samlede sum af indtjeningen. Sådan der. Så har vi netto betalingsstrøm. Og her, der siger vi simpelthen investering plus årlig indtjening. Sådan der. Og der tager vi og gør det samme ved at trække. Og sådan der. Der tager vi også en sum.
af hele vejen ned. Sådan, og der får vi 2.420.000 kroner. Så skal vi til at kigge på faktoren. Og der kan vi se, at vi har en kalkulationsrente på 11% om året. Det har vi skrevet ind herover. Det er også skrevet ind som formel. Det skal vi bruge senere. Her går vi op på der, hvor der står fx. Trykker. Så kan vi se her. Jeg har brugt den tidligere, men ellers kan man søge i feltet potens. Trykker vi her. Dobbeltklikker. Så trykker vi 1 plus. Flytter den lige herover. Den der. Og det er vigtigt, at den lige bliver sat fast. Herefter så trykker vi potensen. Det er altså det tal, det bliver opløftet i. Her går vi over i året. Og den første, det er jo selvfølgelig 0, fordi vi er i år 0. Og det skal vi lige huske, at det skal være i minus. Sådan der. Og enter. Det første år, det vil være 1,0000. Så trækker vi den ned. Og så skulle den meget gerne blive mindre og mindre. Så går vi videre til nutidsværdi i kroner. Og her tager vi nettobetalingsstrømmen gange med faktoren. Sådan der. Og her gør vi det samme. Trækker. Sådan der. Og så laver vi en sum. Af nutidsværdierne gennem årene. Og vi ender på en nutidsværdi på 609.434 kroner. Altså kan vi konkludere, at rationaliseringsinvesteringen har været lønsom for virksomheden. I og med, at den er over 0. Det er jo dejligt. Men hvis nu man vil finde ud af, hvornår den årlige besparelse i lønomkostningerne altså den mindste årlige besparelse i lønomkostningerne skal være, så kan man gå op vi stiller os i punktet her, så går vi op i data, og så er der en analyse, der hedder hvad hvis, og målsøgning. Og vi har allerede angivet cellen, som er F23. Og værdien skal selvfølgelig være 0, fordi det er den mindste værdi, for at det kan være lønsomt. Herefter skal vi ved ændring af celle, den skal også angives. Og det er jo den årlige besvarelse i kroner, lønomkostninger. Der. Og så trykker man bare OK, så kommer den op af sig selv. Så kan man se, at nu står den her på 0. Hvis man har gjort det rigtigt med alle formlerne, så skulle man meget gerne kunne få resultatet her. Og så kan man se, at de årlige besparelser i lønomkostningerne har ændret sig til 481.574 kroner. Hvilket vil sige, at den årlige besparelse i lønomkostningerne minimum skal være på 481.574 kroner. Så ja, jeg har ikke mere at vise. Tak.